I dag skal vi lave en sandwich med tun. Du skal bruge de her ting. Sørg for at have bakket korrekt op fra starten. Fordel persillepestoen svarende til en teskefuld på hele under- og overdelen af rugbrødet. Det er vigtigt, at du bruger smørkniven til at fordele pesto på hele rugbrødet. Helt ud til kanten. Lige nøjagtigt. Sådan. Nu lægges tunblandingen på underdelen. Sørg for ikke at tage for meget. Det er ikke behageligt med en ordentlig klump tun inde i en sandwich. Helt perfekt. Så skal vi have rucola på, og herefter overdelen. Nu pakker vi sandwich i sandwichposen. Og så en label på. Sørg for altid at sætte labels på samme måde. Og husk korrekt datostempel. Sørg nu for at have bakket korrekt op, når du laver sandwich, så du kan komme hurtigt i gang og blive hurtigt færdig.